siden til ham. Ah, det er fint. Det er mægtig fint. Det ser fandme godt ud, det der. Det er fornøjeligt at se på. Der kører vi. Det er sådan, det skal være. Det er kanon. Den kom med op. Den fulgte lige så fint op. Ja. 5 meter. Og det cirklet rundt om ser maden. okay Jeg har ud bare så også, kigget men noget Det er skide flot, når man kan se den følge med. Ja, men jeg kunne se den tog af. ja, det ligner noget over målet i hvert fald, men jeg gætter på noget. Det var en... Tror du ved det? De har mistet en kort på bunden. Tror du den er over 80 cm? Det mener du? Jamen det er jo spørgsmålet, du har set den jo. Så det, han mener den er over målet. Han har set den. Den er fulgt med op, og så den tage sandhilen. Og den er fulgt med op og taget sandhilen, så at sige overfladen. Så den er åbnet, så han mener den er lige over målet. Det er helt perfekt det her. Der må arbejdes. Han har den i overfladen. Der gik den igen. Knæ på! Den var ikke færdig. Meget vand ligger over her. Den har lige været op og kigge igen, så da han fik den. Nej, han spurgte, hvor meget vand den er over. Det er 25 meter nu. Lige nu lader han drevet ud over 25. Jeg tror, han er ligget inde omkring 18-20 meter, da han tog den. Det var det, vi kom efter. Det var lige det, ikke? Det er helt perfekt. Hvis du kan holde os sådan lige her, så har jeg god film af det. Men han bliver drevet afsted, mand. Han bliver trukket med en. Nej, Jeg bliver trukket. jeg bliver trukket. Og nu er der kun 26 meter op. Ja. Den har været der før, så den kan jo komme der igen. Det er fint, det der. Det er rigtig, rigtig fint. Lidt her. Kan I lige se? Og du ser, at den skriver record. Ja. Prøv lige med, tager du ikke et billede også? Nej, det er ikke. Det er ikke god til at huske. Hvor fanden er det? Du trykker oven på toppen, når du skal åbne lågen. Ikke en skid. Den gik lige til kælderen, da den kom op, du. Bare hold dig her, Per. Jeg tager den i zoomen. Jamen, jeg vil jo følge med også, hvad der sker. Jeg vil også se. Hvis du dumper rundt, så kan du godt have lige skal komme og hjælpe mig. Ja. Burde vi være ved at være der? Burde den komme? Nej, jeg tror ikke. Den har vist taget et par udløb nu. Må det være nok. Du havde den oppe i overfladen lige før, jo. Ja. Det blev vi jo ikke fulde af. Så fik vi jo bare mere arbejde ud af. Kom der.
Ja, den der. Spørgsmålet om jeg selv kan harponere sådan en svin. Eller krogen. Helt op i overfladen. Ja. Det kan godt være, at de skal komme, Rasmus. Det er lærligt, tak. Jeg den ikke var bowlingen. Så er det ved at rive ham rundt. Det kan godt være, at du lige skal komme og lave parton. Nej, men rolig, jeg har det på film. Kan du komme over igen, så jeg kan se det? Ja, rolig. Jeg skulle lige have bakket, så jeg skulle også finde ud af, hvor Morten var, fordi jeg skulle fandme dernede have Morten sejlet ned. Se det kunne da have været fint. Det er en fin flønner. Ja, den ligger i overfladen og blev harponeret fra jakken, og jeg ansætter den til 90. Jamen det er modsat her Skulle hilse at sige tillykke fra Splinten, hvis nu du ellers får styr på den, men du skal nok sætte den. Har du en gafkrog at sætte i den samtidig, der kan du nemmere styre den. Ja. Og den er på vej retur. Men tillykke herfra til Dennis. Hvor skal den sidde, sådan? Underkæben. Underkæben. Ja, jeg har kvaret den en gang. Det er fint. Det er rigtig fin fisk. Sådan. Går du hen til ham? 12, 13. Her var der noget farvet kombination på den is. Nej, jeg tror sgu han mistede den, da han harponerede, så jeg ved ikke helt, hvad det er for, han har taget den på, men nu ser vi lige, hvad de gør ved den, og så det kan være, at enten vi smider den herover, eller hvor vi gør det, og vi ser, om han vil slæve på det hele dagen. Jeg hører ham lige en gang inden, og så får du med. Det der med at sætte harpunhagen i jakken, ikke? Det er sådan en halvsvingende idé. Der var han nær at vælte. Du går lige så stille hen til ham. Så. Det er nemlig rigtigt. Ej, de har jo vores egen lille færge derinde. Nå ja. Vil du have den over til koncerten? Ja. Vi smider den op i kassen. Så skal han ikke ligge. Der er ikke plads til så mange på en kajak. Det bliver mit. Du får den her. Men jeg har ikke haft kraftet med spyd. Det er en fin flønner, det der. Jeg synes, det giver en okay kamp fra... Det var en fin fight. Rigtig Vi fin. smider lige en vægt på den her med det Ja. samme. Så får du en lille vægt og en... Ja, jeg bliver nødt til at lige komme tilbage og så komme frem en gang mere. Ja, lidt tættere på. Det er en fin fisk. Jeg skal jo passe helvede på ikke at få sejlet ham ned, jo. Ja, det vil han nok sætte pris på. Hvad jiggede du den på? En lille sej. Lille sej. På alt for små kroge. En lille sej på alt for små kroge. Ja, på alt for små. Ja, du kan se den læst. Den sidder stadig fast dernede. Ja. Det skal lige lidt tættere på. Ja. Og Peter, vi har faktisk kigget med en lille sej som avn. En af de mange til de små avnsej, vi havde inde i havnen. Hvad?